Jeg tænkte over, at jeg gerne vil være mere brun i min konfirmation. Du ved godt, du kan få hudkræft og modermærke kræft til at gå i solarium, ikke? Og hvorfor skal du altid bestemme over mig? Jeg prøver bare at passe på dig, så du ikke får alt muligt kræft. Jeg sagde, der sker jo ikke noget ved bare at gå i solarium én gang. Nej, men du skal jo også gå flere gange i solarium, hvis den der farve, den skal holde. Nej, jeg skal ej. Jo, du skal, og så bliver du afhængig. Hallo, Olivia? Olivia, kom nu. Olivia, kom nu. Vågn op, Olivia. Hallo? Hallo? Jeg skal have en ambulance. Kom hurtigt, mine veninder falder om. Nu prøver jeg at kurere dig. Det er ikke sikkert, det virker.